Ja. Her tales vi Højgårds hester. Hvor der også blev afholdt udtagelsen til DM. Ja. Det er lækkert med meget lækre forhold og træningsforhold med både hal og ovalbane og det hele. Det synes jeg også. Det er onsdag i dag, og der er 3 dage til vi tager afsted. Lørdag morgen, så sejler færgen.